Godmorgen, Wilson. Fanden er jeg? Mm. Jeg har lige taget et bad på en halv time. Jeg stod op lidt tidligere. Så satte jeg mig bare ud. Så sad jeg bare ude i badekrat bare. Det var vandet løb bare. Det var fandme lækkert. Men i dag er sådan for alvor første skoledag. Og Nina, hun har taget fitness. Så hun har steppet op sit game. Godmorgen, og i seng og ho. Ja, så nu vil jeg tage op på skolen. Så skal vi have sådan noget intro i to første timer. Og så går vi bare lige på samfundsfag. Det bliver rimelig legit. Kæft, altså, det er voldsomt. Det er voldsomt, så mange der er. Første skoledag, jeg skulle lige blive overstået sådan med kæmpe succes. Vi lige så har fået øl og hygget med den nye klasse. De virker sgu til at være awesome mennesker alle sammen. Så rimelig stoked over sådan første rigtige skoledag. Nu kommer i morgen. Der skal vi have noget pædagogik eller et eller andet stil der. Det har fandme været rart. Jeg tænkte lige, at jeg lige ville cykle ned, fordi jeg kunne se hernede på havnen, at der holder en kæmpe, kæmpe stor Mærsk container. Et containerskib. Jeg tænkte, jeg lige ville ned og vise jer, fordi altså, man fatter ikke, når man lige først ser den, hvor stor den er. Det er insane. Nu skal I forestille jer, at Molslinjen, den ligger herovre, ikke? Den er sådan, det er sådan en rimelig stor færge. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er fandme på en eller anden måde fascinerende, at sådan nogle kæmpe store fucking maskiner, at de kan sejle på vandet. Det er mig en kæmpe, kæmpe gåde. Men science is awesome, I guess. Jesus Christ, what a day. What a day. Skal vi have fishing fillets? Fish fillet. The fish fillet. Sådan en eftermiddagsbrænder, det går Nina. Det er altså sådan lidt. Man bliver sådan lidt. Man skal lige. Ja, jeg blev lige lidt tipset med. Jeg blev sådan lige lidt træt også. Ja, og lidt. En lille smule. Det kan man. Jamen det skal der ikke, fordi jeg har kun fået hvad hedder det, et æble, og så har jeg fået tre eller fire skifold havregryn her til morgen. Jamen det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Wow. Sprøjter jeg til på siderne. Mm. Lille. Det var da mærkeligt at sige. Siger du ikke, den er ikke god nok, den her? Ikke sige noget. Kan du ikke se, hvad jeg mener? Den der ikke er oppe i kanten. Skulle den lige være en halv fis højere? Du siger, at den er altid lige til fissen, den her. Så den kan godt lige være en halv fis højere. Det var da mærkeligt at sige, Nina. Hvad fanden er det for noget? Ad, har I også kærester, der bare har sådan nogle, der er sådan nogle filthy nogen, eller hvad? Fuck. Du kan få alt det banan, du vil. Jeg sidder bare lige og chiller max ud lige nu, og jeg sad lige kom til at se en video omkring det, der hedder Open Broadcaster, det jeg streamer med. Og jeg kan ligesom se, at der er nogle af de settings, som jeg har kørt med sådan løbende, der har fucket min stream op. Og jeg sidder og ser en total god video lige nu, jeg fandt den på YouTube om det. Han forklarer fuldstændig detailed, hvad det er, jeg gør forkert, og hvad jeg skal gøre anderledes. Så det vil jeg simpelthen få sat op nu, og så vil jeg prøve at streame på et eller andet tidspunkt, og så ligesom prøve at se, hvor god kvaliteten den er. Med det her, han siger. I'm so sleepy, my little baby. Vi har også mælk. Vi har to mælk. Hvad har vi skal købe en mere? Ja. Maja. Maja. Nej, vi skal ned og handle jo. Det er simpelthen. I dag er virkelig sådan en exciting dag. Skal jeg ikke? Ikke en skid sker der. Er nogen af jer helsefreaks? Nå, nej. Og ping pong, ping pong. Pang. Det er lige, du har svaret på det. Er der nogen af jer helsebros, som ved noget om, hvorfor man får ondt i maven, når man spiser havregryn om morgenen? Er det fint, det der med mælk, mælkesyre og bla bla bla? Det er ikke med mælk, men alle de fiber, man kan ikke tåle eller sådan noget. I don't know, man. I don't know. Oh,
Megan's a fresh breath for the new week. Oh, oh. It's a film for her. Oh, yes. Fucking yes, man. Mm. Der er sugerøret nede i skuffen, hvis du kan tage det. Sugerøret. Straw. Sugerøret. Straw. Sugerøret. Straw. Den er skole, den er ikke helt. Nina? Jeg tænker lige, jeg spørger dig lige om noget, mens der er kamera på her. Hvad tænker du, Nina, om at jeg har lavet 200 fucking stupid videos i træk? Tak, det var det hele, jeg brug for. Det synes jeg, der er nice, skatter. Er det virkelig allerede 200? 200. Jeg føler faktisk ikke, det er så meget. Hvor mange lavede vi dengang? Ej, vi lavede også kun med 30. Vi lavede 80. Ja. Lavede vi ikke mere? Nej, vi lavede det 100. Nej, vi lavede 80. Hvad var det så, vi nåede 100 med? Nej, det var 10.000 visninger. Ja, 10.000 visninger. Det er rigtigt. Lavede 80 videoer. Ja. Og du lavede 200 et eller andet nu? Jeg lavede 200 i træng. Det er da flot. Altså. Det er da vildt. For mig at se, kan vi skrue det for det der cancer der? For mig at føler jeg det faktisk ikke. Jeg føler ikke det er sådan en milepæl, fordi 200, det er der så mange andre der har gjort. Jamen, jeg synes bare det er imponerende, at du bare tager det hver dag som om at. Nå. Jeg synes det er ikke rigtig som belastning. Det er bare en del af dig. Ja, det er en dejlig del. Mm. Men jeg ser det faktisk ikke som sådan en belastning. Det er mere eller en milepæl. 200, fordi milepælen er jo at ramme et år, ligesom ja. Har gjort det et år. Det er ligesom det, der er ligesom er the. Men har du goal. Tænkt over, at du er langt over halvvejs? Er det? Ja, det er jeg. Ja, det er jeg kun lige. Ja, du er i hvert fald over halvvejs. Ja, det er jeg nu. Jeg er halvvejs nu, cirka. Jeg er lidt over. Så der er flere, der havde spurgt sådan, kommer der sådan en 200 vlog special? Og der sad jeg bare sådan lidt, jamen det er bare ikke special. Du kan da godt lave lidt special, lige en sexy dance eller et eller andet special for dem. Nej. Der kommer en sexual dance, når jeg rammer 365. Kommer en sexual dance? Der kommer en rigtig sexual dance. Jeg kan ikke få en lov. Ja, men stadigvæk. Men det er bare det med, det skal ikke fejres, at man laver 100 videoer eller 200 videoer. Man skal være tilfreds med sit arbejde. Ja, man skal være tilfreds med sit arbejde. Det er også. Men det er bare ikke, du ved, det er ikke sådan, du ved, at man tænker, wow! Altså. Nå. Det synes jeg ikke, det er. Nej, det var fint nok. Det er en led i en proces, og det er led af en større sammenhæng. Lidt ligesom når man for eksempel gik på gymnasiet og så var færdig med 2.g. Færdig med 2.g, det betyder ingenting. Det er det samme faktisk. Ja, det er det. Man er glad og tilfreds. Videre. Ja, videre. Ja, lige nok. 365 videoer. Here we come. Ja, 365 videoer, that's where we are going. Har du egentlig sat et mål for, hvad der skal ske der? Udover lige at lave sexy dance. Jeg tror ikke, at der skal ikke røbes noget, før vi rammer. Du skal ikke invitere din kæreste ud at spise eller et eller andet. Altså hvis der kommer that fat YouTube money, så kan det være, at vi tager ud og spiser for the YouTube money. Det bliver en hotdog nede på torvet. Det bliver lige præcis en losing. Den varmer så dejligt om vinteren jo, der i februar. Ja, det er rigtigt. Og der er du færdig. Du må egentlig have en dato for, når du er færdig. 1. februar. Var der du startede? Ja. Holy moly. 1. februar. Boom. Vild. 7 måneder træk. 7,5 måneder træk. Hvorfor siger du 7,5 måneder træk? Nej, det er det ikke. Altså, du siger, du gør det et år, jo. Ja, ja, men fra februar til nu. Nå, fra nu af. Ja, vent lidt. Februar, marts, april, maj, juni, juli. August. August, det er faktisk kun 6 måneder. Det er træng. Du har halvvejs næsten. Det er jo ingenting. Jamen, prøv at se, hvor hurtigt det er gået. Jamen, det er gået fucking hurtigt, men det er ingenting. Altså, du ved, herregud. Jeg husker jo heller ikke måle det sådan. Nej, men det er lidt som det er lidt som om, at YouTube-communityet måler det lidt sådan. Altså, jeg ved godt, at du har sat det til et år, men for dig er det jo ikke sådan en. Du ser det jo ikke som sådan noget, nu jeg gør det kun for at gøre det her år. Du gør det jo bare hver dag, fordi du har lyst til det. Ja, lige nøjagtigt. Og jeg ser det ikke som sådan en eller anden. Har du tænkt dig at stoppe efter et år? Det vil jeg faktisk gerne vide. Det har jeg ikke tænkt, du gør. Sådan, Nina. Nej, det jeg ved godt, du siger. Det er et år. Det er et år, så er det slut. Er det det? Ja, det er det. For real? Mm. Og så går der en uge, og så har du abstinenser, hvor du bare går og snakker om ud i luften. Ja. Fordi det fik du jo sidst, hvor du bare gik hjem, for vi var så ensomme. Du sagde Mikkel, også Mikkel fra klassen der i City, hvor han sagde, at jeg var ulydelig at være sammen. Jamen, jeg har aldrig set det så restløst, som, det, som de uger efter, vi stoppede vores projekt. Hvor du ikke vidste, hvad du gør dig selv. Så fik du kameraet igen, slap du helt af, ligesom hvis man sådan fik sin narko. Det er
Sindssygt. Ja, men altså, det er jo the life of an attention whore. Life of a YouTuber. Life of a YouTuber. Det er rigtigt. Som Ali, hun siger, den der, har jeg vist dig traileren for den der vlogumentary? Nej. Det skal jeg lige vise dig. Hun siger, hvis du kan lave en connection med en person på internettet, så er du en YouTuber. Og det kan jeg jo kun give en ret i. Hvorfor det? Altså, hvis man kan få en connection med folk. Ja, med ét menneske. Med ét menneske, så er man betegnet som YouTuber. Det er da nederen sagt. Jamen, hvad er der ved det? Det var da flot. Imponerende. Ja. Der er der ikke noget imponerende over det. Nej. Men det der skal der heller ikke være, jo. Jamen, jeg forstår ikke. Forstår I det? Jeg forstår det ikke. Hvorfor? Hvad? Jamen, fortæl mig. Jamen, jeg kan ikke forklare det, tror jeg. Nej. Det er nok noget, kun YouTuber forstår. Så. Godt. Fik vi lige... Jamen, hvad så? Det fik vi lige ødelagt, så vi skulle lige smadre den, var. Det... Pille den fuldstændig fra hinanden. Det er rigtig flot citat. Nu skal vi siden ud på din YouTube-kanal. Ja. Det er flot. Det er en god idé, skal jeg. Wow. Jeg forstår det ikke. Ej, jeg vil ikke sige, jeg ikke forstår det. Den giver ikke... Den giver ikke mening. Hun bløder. Bløder hun. Hvis de igen kommer til at ligge og hygge mig med at se YouTube-videoer og spise yoghurt og snacks. Jeg skal lige til at se filmen Into the Wild. Jeg startede med at se de første 20 minutter på et tidspunkt.